mig. Jeg er blevet syg. Gode råd, når du er syg. En kop varm. En kop varm te? Det bliver man da ikke godt humør af. Ej, nej, Julle. En kop varm kakao. Nå. En kop varm kakao. Med flødeskum. Med flødeskum? Ja. Men der er ingen flødeskum her. Men det er der lige om lidt. Sådan. Det fik mig i godt humør. Godt råd. Kylling. En kylling? Julle, du fjoller. Nudler med kyllingesmag. Nå. Nudler med kylling. Det er bedre. Husk at bruge skæg, det er varmt. Noget til den søde tand. Noget til den søde tand? En tang? Julle, det er jo selvfølgelig slik. Nå. Snoller. Og her kan jeg faktisk fortælle sådan en rigtig stærk bolsje. Med en vingummi. Faktisk noget af det bedste, man lige kan få til halsen. Altså på en gang. En bolsje og en vingummi. Det er guf. Så er der grød. Hvad siger du? Grød! Grød! Det er ikke godt humør af. Det er jo ikke havregrød, men æblegrød. Nå! Æblegrød? Det kunne du bare have sagt. Ja tak. Der er jo ingen flødeskum på. Der er jo ingen flødeskum på. Hvad er vi på? Det er guf. Så bliver man i godt humør. Så er der makroner i. Det kan også være godt med en plade. En plade? Bliver da ikke godt humør? Julle, det er jo marabu. Nå, en plade chokolade. Ja, det er en anden snak. Det kan vi godt lide. Og en plade chokolade skal helst spises helt. Det kan også være godt med sport. Sport? Jeg er syg! Nu er du fjollet, Julle. Sportscola selvfølgelig. Nå, sportscola? Jo. Jo, det. Kan vi godt. Tak. Den er jo ikke åbnet. Det er næsten ligesom medicin. Skruer er også effektive. Hvad mener du? Skruer? Det bliver da ikke bedre humør af. Altså salt skruer. Nå, du mener de der saltskruer. Ja, det kan bruges. Og når man nu er syg, så er man godt. Der er sådan noget her i sengen, jo. Man spilder jo næsten ikke. Og nu, Julle, trænger du til noget velvære. Og hvad siger du, det sidste er? Velvære? Ja, du ved. En maske. Ja. En hvad? En maske?
Nej, Jule. Nå, ikke sådan en maske. Hvilken en så? Det er en ansigtsmaske. En ansigtsmaske? Skulle det være godt? Ja. Hvis det kan hjælpe, så gør vi det. Så. Så er jeg snart rask. Tak for, at I så med. Jeg håber i hvert fald, at jeg er rask i næste uge. Hej. Hvordan kommer det her igen? Åh nej, Julie, det der, det kan ikke komme af. Kan det ikke komme af? Nej, det er blæk. Hvad? Er det blæk? Er det blæk? Kan det gå af? Skive.